Velkommen til vloggen i dag, you be fit. Jeg har et video, der sidder og renderer ud. Altså, den er ved at blive gemt ud for redigeringsprogrammet, så den skal lægges op. Så ved jeg ikke, hvad fanden den står mere på i dag. Jeg skal lige finde ud af, hvornår kioskerne, butikkerne og sådan noget, de lukker, forretningerne lukker i dag. Og så kan det være, at jeg skal lave noget og lige købe en ting eller to. Men det ser vi på. Men velkommen til vloggen i dag. Vi er oplagte, vi er klar til en god og spændende dag. Fuck, det er godt nok syret. Det er lige så et billede af mig, der redigerer, at jeg redigerer. I morgen, der bliver det endnu vildere. Ja. Er vi færdige med at redigere og det hele? Og vloggen er gemt ud af det hele. Klokken den er 20 minutter i 3, og nu skal vi op til bussen. Eller toget. Vi skal op til toget, og så skal vi mod Odense. Og så skal vi over i Power og købe nogle forskellige ting. Alt det ved jeg ikke helt endnu. Måske bare ingenting. Men det ser vi på, hvad de har. Men lad os komme over til Power. Skulle lige være faldet i søvn, nu er vi kommet til bussen, og nu skal vi ind i rutsjekørecenteret. Jeg tror, jeg går i Power. Skal lige se, hvad de har der. Vi skal i hvert fald have fat i en tablet. Helst Android. Jeg overgår ikke iPhone. Apple hedder den. Jeg tænker, I får at se alt det, jeg lige ender med at købe. Kan jeg vise jer lige om lidt, når jeg unboxer det. Hvor er det bare spændende, mand. Hvad må han købe den skøre kaffe på ski? Okay, så er rimelig tomt ud herinde, så jeg skriger, hvis de har lukket nu. Og det kan de ikke have. Så, jeg har købt lidt mere end en tablet. Jeg har købt et cover til den også. Men jeg har købt lidt mere end det. Men lad os komme hjem og se, hvad fanden i helvede er, jeg har fået købt, Kasper. Hvad du har købt, siger I? Nu skal jeg vise jer det. Okay, jeg skal ikke spørge Kasper. Så er vi kommet hjem. Sjovt, der lige er stole her. Gamingstolen er. Det mangler jeg faktisk. Nå, men vi kan ikke bare prøve at se, hvad der er i poserne. Jeg har købt alt det her til nu, når jeg skal til at redigere noget mere. Jeg redigerer jo hver dag, men ja, skal til at begynde at redigere lidt mere. Og nu, når jeg får en ny lejlighed, så vil jeg gerne have noget udstyr. Decideret til det. Først af, så har jeg købt Cool Cola. Har jeg lige købt lidt af, bare lige til nu, når jeg skulle redigere nu. Så har jeg noget Cool Cola at drikke. Men jeg har købt et tastatur. Alt det her, det er købt i Power. Bare fordi, at jeg gider ikke til. Jeg skal bruge det nu for helvede. Nu her, så jeg har ikke tid til. Ja, fuck det. Jeg har købt det i, jeg har købt den her en tastatur. Og en mus følger det op med. Jeg købte det egentlig bare for tastaturet. Det er ikke noget gamer-tastatur. Det kan I nok godt se. Og nogle gamer-mus. Men det skal også bruges til at redigere på. Hvad er der mere hernede? Så har jeg købt et headset. Fordi jeg manglede et headset. Det her headset, jeg ved ikke, hvor godt det er til at redigere på igen. Men, hvad er der mere hernede i? Hvad er det her? Et cover. Et sort cover til en tablet. Fordi sjovt nok, så har jeg købt et tablet. Et Samsung tablet. Det er så ikke til at redigere på. Det er til at, til at se film på, og Freja, hun kan spille på den og sådan noget. Jeg synes, jeg mangler en tablet, fordi hun bliver ved med at nakke min fucking mobil. Hvis jeg lægger den ned, så kommer hun hen og nubber den. Og pigen, hun er 2,5 år, hun kan finde ud af at åbne min telefon. Næsten. Hun mangler lige at kunne koden, men hun ved altså, det er for meget også. Men den her, den bliver der også regler for, hun kommer ikke til at få lov til at spille på den her hele tiden. Fordi det er fars, det er. Nå, men ja, så er der et HDMI-kabel. Hvad fanden skal jeg bruge et HDMI-kabel til? Nå ja, sjovt I spørger, Kasper, eller sjovt I spørger. For jeg købte dem lige også. Den her skærm her. Jeg ved ikke, om I kan se mig. Det er en rimelig aflagt skærm. Men den er til at have timeline på. Lige nu, der har jeg alt med min, det jeg normalt har haft, mit,
min computer er lidt, at det står det der boxet rum der. Det er meningen. Når jeg får den skærm, jamen den er nemlig rigtig god til at redigere på med farver og sådan noget, så vil jeg sætte den op med den anden skærm, for så kan man have timeline og alt muligt smart nede på den aflangen. Er det ikke smart? Nå, men Tag den her! Kæmpe giveaway! Ah, okay, det skal jeg nok ikke. Det er bare for sjovt. Det var alt det, jeg fik købt. Super! I tænker nok, Kasper, du kan da ikke redigere nu med kæmpe skærm og sådan noget, når du ikke har en computer at redigere på. Skal du redigere på din bærbare stadigvæk? Nej, fordi nu, lige om lidt, når min mor kommer hjem fra arbejde, så kører vi ned til, hvad hedder det, Benjamins. Mor er det egentlig, fordi der har han efterladt sin gamle stationær, da han kørte forbi i Fyn her sidst til mig, som jeg skal hente. Og den er fucking hurtig og vild. Så den glæder mig til, at vi skal hente her senere, fordi så kommer der satan ind med fod under kedlerne, når man skal redigere. Men super, så har vi set det. Jeg kunne egentlig godt unbox alt det her, jeg gør, og gøre det sådan en kæmpe unboxing-video. Men det overgår satan mega filme tableten, den med at pakke ud nu og så lege med den. Alt det pakker jeg ud lige snart, vi får hentet computeren, så jeg kan sætte det op inde i soveværelset. Så ja. Det var meget griner, den her tablet her, ikke? Den kostede, jeg mener det var 2.000, den kostede, da jeg kiggede på den. Nu her i dag, da jeg kom ind i butikken. Og så gik jeg rundt, og så kiggede jeg lidt på skærm og alt det andet. Det var ham der hjalp mig lidt frem og tilbage. Han sagde sådan, jamen så køb det her. Og så da vi så skulle til at betale, og den blev slået ind. Han kunne have slået den ind, lige da vi valgte, eller da vi havde fundet den. Men han valgte så at slå den ind, først når vi er færdige med at kigge på alt det der. Og imens al den tid, vi har gået rundt og kigget på alt det der, det har ikke været sådan sindigt. Jeg tror, jeg har været derinde i en halv time eller sådan noget. Så har de lige sat den her ned i pris, så jeg tror, jeg gav 1700 for den. Så jeg sparer lige et par hundrede kroner på at være eftertænksom og gå rundt og kigge. For helvede, hvor det hænger om den her lort op, mand. Jeg prøver egentlig bare at vise det, man sådan altid vil se en unboxing, når de for eksempel piller det der af. Men der er ikke noget af det, der fucking har det der klister på, mand. De har sparet på klisteret, Asus. Og det var fint nok. Så sparer de vel en regnskov eller et eller andet på det. Computer her, det er fandme noget af base der, mand. Jeg har ikke prøvet at redigere på det nu. Jeg er lige gang med at installere Premiere. Som I kan se der, er jeg ved at installere Premiere. Det rimer næsten. Det er ikke om den over, det er rimelig langsomt, jeg ved ikke hvorfor. Det kan godt være, at nettet ikke er så hurtigt herinde. Men jeg er så også ved at hente muligt for Dropbox og sådan noget mulige projektfiler. Hvis jeg ikke når at installere det inden her senere, så skal jeg lige på bærbaren lige at redigere det første projekt, der skal op en gang i aften her. Eller en gang i nat er det så. Men nu vil vi se, hvor lang tid det går. Den her skærm, den er rimelig hissig. Jeg tror ikke rigtig, man kan sådan vise på, altså den er rimelig bred. Men yes, det er lækkert. Jeg har lige smidt alt lortet her om bagved. Og nu lige nu der sidder vi egentlig bare og venter på, at der kommer noget pipsat til mig. Men jeg tror, at det her setup her, det kan jeg sgu hurtigt komme til at køre med. Det er lækkert. Så den computer her, den, jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Jeg ved, at han har købt for Shark Gaming. Jeg tror, at dengang, nu det, jeg kan huske, vi snakkede om, da engang han købte den. Og det er alligevel må det næsten være 2 år siden. Måske 1,5 år siden. Nej, det kan godt, jeg ved faktisk ikke, men jeg kan huske, det var deres allerhurtigste computer, man kunne få dengang. Og jeg kan lige prøve at se, om jeg kan gå ind og finde nogle sådan specs på det, for jeg ved ikke en skid om computer, jeg ved bare, den er fucking hurtig, den her. Så jeg prøver lige at finde ud af, hvad der er inde i den. Det ved jeg ikke, om man kan sådan gøre på computeren. Så er der kraftedeme med, der er, hvad hedder det, salat, pizza, durum og kylling. Så skal vi bare køre hele natten, mand. Så er det bare cool cola, og så bare redigitsen. 18% der er noget at installere Premiere. Vi er stadig lidt på vej nu. Det er nok nettet, der ikke er så hurtigt, tror jeg. Wow, så har jeg umiddelbart købt et eller andet sådan noget fisk i svampesauce eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg har købt. Det smager sygt frødret, men man fanden æder nogensinde den der lille mikrosalat. Der er der, hvor der er 2 stykker tomat i. Hvem æder nogensinde den? Det gør jeg nu. Jeg er rigtig sund. Derfor.
Nej, det gør jeg ikke. Jeg har alt for meget mad. Jeg kan slet ikke det. Der er salat på min pizza, det burde være fint. Og jeg kan se her, nu er klokken lidt over 12, der er faktisk snart her lidt. Jeg kan se, at mange af de videoer, jeg skal redigere, dem kan jeg først redigere i morgen, fordi jeg gør det sådan via Dropbox, så er muligt at pjat, så hvad hedder det. Der går lige noget tid, før jeg får dem. Så jeg vil bare sætte mig til at redigere vloggen her. Det vil jeg gøre nu, og så ses vi i morgen. Jeg tror, jeg vil gå i seng nu, og så er det forhåbentlig det hele. Eller det hele har jeg så i morgen tidlig, og så skal jeg bare sidde og redigere hele dagen i morgen. Så det bliver rigtig spændende. Må ikke lige at finde på at filme noget til jer i løbet af dagen. Men jeg håber, I er nødt til med, at du vil mig til at prøve at redigere på den der computer, så hurtigt det er. Det er nok rimelig hæftigt. Så ja. Shit, mand. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej.